bloggen. I dag er en ret vild dag. Den 8. december, og i dag der har jeg fødselsdag, og jeg fylder 18. Så det er sygt lækkert, og lige nu der skal vi til København. Jeg skal lave en tatovering, og det skal Mathias også, vi skal lave en sammen. Skole. Ja, vi pjekker. Jeg kan lige vise, hvad jeg har fået givet. Så kan jeg se noget her? Er det okay her? Det er fint. Det er sygt pæne. Oplevelses ting. Jeg ved ikke, hvis hun røg ud. Det er sygt pæne. Jeg synes, det er mega flot flæsk. Så den vil jeg gerne bruge efter. Og så lidt penge af mine forældre. Så ja. Nå, vi sidder i bilen og er på vej over hen til Mary. Vil du sige hej til vloggen? Hej. Ja, vi har sygt meget. Vi har slik og mad og sodavand. Oh, by the way, bloggen. Det er vidt i dag. Det sneer. Men Kai er meget glad for det. Ja, nu kører det et stykke tid. Men jeg skal tisse mig meget. Det skal Kai også. Så lige nu skal vi ind og få lavet vores tatovering. Okay, så vi er fremme i København. De har sådan lige fået lagt sin telefon. Ja. Det er forfældigt. Og vi er på vej over til den der tatovør. Han sagde, at vi kunne komme tidligere, så... Okay, vi er kommet frem til der, hvor vi skal tatovere os. Og jeg må ærlig indrømme, jeg er fucking ved at dø. Så, men jeg er aldrig taget derinde. Vi ses. Okay, status er, at vi sidder her. Han er i gang med at lave den der tatovering, jeg skal på. Og så går vi i gang. Okay, der er en, der har haft det varmt derovre. Hold da op. Er du spændt? Nervøs? Hvad er det ved? Den gør ikke så ondt. Den er ikke så slem. Nej. Okay, så vi har fundet en piercing shop til Mary, og hun skal have en piercing i næsen. Ja. Yeah. Ja, og det koster 450 kroner. Jeg synes, det er lidt dyrt. Vi er med at betale for 3 tatoveringer, 2 på mig og 1 Mathias. 2.000 kroner. Plus noget kræb. Plus noget kræb til 140 kroner. Det var et virkelig godt sted. Det kan anbefales, det hedder Black Atlas. Nice. Nej, jeg kan næsten. Don't be used as easy as a layer. Fucking lay, stay up, stay up. Counting all the way up. Okay, det er piercing, det gik ikke helt så godt, på grund af, at jeg ikke bliver ved med at bløde. Vi sidder på Max, og vi har brug for noget hurtig mad. så det røg bare hurtigt ned. Det smager ikke fint nok. Mary, hun ser... Tak. Hun ser stadig. Ja. Det. Ja, hun var i en slåskamp. Ja. Og han vandt, som I kan se. Tydeligvis. I can't let him take my soul. Nah, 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 no. Okay, så vi kommer i Sarah. Og Mathias har fundet nogle... Ja, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. Det er sådan en her, jeg har på. En color chart. Ja, sådan både en i rød og sådan samme, som jeg har. Og jeg har fundet nogle... jeg har fundet sådan en blå skjort. Jeg ved, hvorfor du har det. Og sådan en blå zip hoodie-agtig ting, ej bror. Og så en sådan en, eller en pullover-agtig ting. Så det skal vi lige prøve.
Okay, lige nu der går vi rundt ned i en parkeringskælder, og vi kan bare ikke finde vores bil. Jeg ved simpelthen ikke, hvor vi har parkeret henne. Det kan du selv se. Lige en klok. Ja, efter noget tid, så fandt vi så bilen. We got everything we need right here.